Altså grundlæggende, alle de konferencer, alle de høringer, vi kan holde om det her emne, er utrolig vigtigt, fordi det handler om, at vi hver især skal reflektere i forhold til, hvordan vi hver især har et ansvar for at kunne skabe mindre system og mere menneske. Det handler ikke om systemet. Vi er systemet, og derfor så skal vi hver især tage et ansvar for, at borgeren føler sig som ekspert i sit eget liv. Og kan det blive bedre, tror du? Det kan altid blive bedre. Man skal aldrig opgive håbet. Den vil altid være der til at gøre den enkelte menneske raskere.